300 kampe for en Østerbro-knæk, der er opvokset mindre end 10 minutter væk fra parken. Det er jo noget, som man kun turde drømme om, da man var lille. At det er noget, kan man sige, så højt op, er noget, jeg er ekstremt stolt af. Og hver eneste gang, jeg går ind i parken, så er det virkelig noget, som mit hjerte det brænder for. Det var egentlig ikke noget, jeg havde sat mig for op i hovedet, da jeg kom hjem. Jeg vidste godt cirka, hvilket antal det var, jeg lå på. Og jeg kender jo godt de to andre rigtig godt, som ligger, kan man sige, også i den her 300-kamps gruppe. Det er to legender, og ligesom at komme ind i den gruppe, det giver selvfølgelig også mig en følelse af at have opnået en vis status i den her klub. Det, der står klarest gemt i de her 300 kampe, det er selvfølgelig mesterskaberne og pokaltitlerne egentlig også. Men i altså største grad, så er det de europæiske kampagner, som der har været rigtig, rigtig mange af. Og det er noget, som jeg altid synes har defineret mig rigtig meget som spiller og været med til at forme mig, som jeg er lige nu. Det gør, at kan man sige, efter at det hele en eller anden dag i fremtiden er slut, så er det de ting, jeg vil tænke tilbage på. De kampe, der stikker ud for mig, både på godt og ondt, det er RBL-kampen. Især den, vi taber dernede og ryger ud. Som gjorde rigtig ondt, og var første gang, jeg sådan rigtig mærkede, hvor ondt fodbold gør. Og gjorde i rigtig lang tid. Og så det at få lov til at komme derned en del år efter og få hævn. Ja! Som så leder op til det her fantastiske gruppespil også. Det er nok det, som på en eller anden måde, hvis jeg skal fremhæve noget, det vil være de opgør der. Det er det, det strækker sig fra sommeren 07 til nu. Det gør mig bare endnu mere bestemt på, at FCK, det er mig, og det vil være noget, jeg altid vil bære i mig. Selv når jeg er 50, så vil det betyde rigtig meget for mig, hvordan det går i FCK, og jeg vil højst sandsynligt nok også være bosat i eller omkring Østerbro et eller andet sted, og vil for altid tænke på FCK og mig selv som noget, der hænger sammen.